Kasper Pedersen, hvad var det her for løb for dig? Det var et stort løb. Vi havde lidt en taktik, hvor vi var dækket ind under alle scenarier. Vi havde Rundberg også til en eventuel massespurt, hvilket det lignede skulle blive sådan hele løbet næsten, fordi det var så svært at komme væk. Men mit lod her i løbet, det var at komme afsted, og så komme hjem med en mindre gruppe, som jeg så kunne slå på stregen. Du var nede og snakke med landstræneren på et tidspunkt, har Anders Lund fortalt. Hvad var det, I snakkede om? Jamen, det var faktisk, fordi jeg skulle tisse, så kom jeg ned bagved, og så kunne jeg lige så godt lige keep up med Anders. Jeg spurgte også, hvor Askren var henne, men fik så at vide, at han var styrtet, og så fortalte jeg ham, at det var nærmest umuligt at komme væk på den her rute, fordi at det var så let at sidde på hjul i feltet i forhold til at være ude foran, fordi der var så mange modvindstykker. Så det var sådan lidt det, vi snakker om, og så fortalte jeg ham, at jeg havde sagt til Rodenberg, at han skulle begynde at fokusere på spurten allerede med 60 km igen, fordi at oddsene for, at der ville køre en gruppe hjem, de var ikke særlig store. Og hvis der skulle køre en gruppe hjem, så skulle det være en af os andre, der var tilbage i kampen. Fordi at hvis vi skulle lave et resultat, så skulle vi i hvert fald have en, der var sat til 100% på den spur, for det var meget, der tydede på, at det ville blive. Og hvad går igennem, der er de sidste en kilometer? Altså de sidste kilometer, der begynder vi at få tider og kunne se, at okay, de henter faktisk ikke særlig meget på os. De henter ikke nok på os i forhold til, hvis vi holder på. Og der er, altså jeg sidder sådan og tænker, man tænker lidt sådan, at det skal være løgn, vi får lov at holde hjem på den her rute. Der sidder så mange sprinterhold, vi er kun 4 mand. Men vi kørte også rigtig stærkt, skal det siges. Vi var 4 mand, der virkelig ville det her, så der blev virkelig trykket igennem. Hvilket nok også var vores ind til, at de blev lidt overrasket. Og hvad med spurten? Hvad tænker du der? Altså spurten der, jeg har fået rimelig meget selvtillid i sådan nogle små gruppespurter. Og jeg tænkte sådan, jeg vil ikke åbne den for tidligt, fordi jeg kendte ikke rigtig de andre rytter så godt, men jeg kunne selvfølgelig mærke, at de var stærke, når vi havde siddet derude sammen. Og så ville jeg ikke, der var sådan lidt modsidevind i spurten, så jeg ville ikke servere den for en af de andre, ved at de bare kunne komme på hjul. Så det jeg gjorde, det var, når jeg følte, de var for tæt på feltet, så åbnede den bare alt, hvad jeg kunne, lige ved 300 meter mærke cirka, og så bare rev den helt ind. Og jeg lukkede bare fuldt op fra start af, for ligesom sørge for, at de ikke kom ind på slippen. Og det var lige præcis det, der skete. Var du sikker på, at du kunne slå de her 3 andre i en spurt? Nej, jeg var ikke sikker, men jeg havde en god mavefornemmelse. Ja, jeg har opbygget sådan rimelig meget selvtillid omkring min spurt i sådan nogle grupper. Jeg kunne også godt se, at det var ikke de største brød, jeg sad med. Det var nogle stærke typer, men jeg kunne godt se, at de nok ikke, jeg blev nok ikke vanvittigt overrasket blandt en af de her spurter. Så jeg selvfølgelig havde god odds, så det var det satte jeg på, at jeg skulle slå dem. Du var jo også rigtig meget omkring banelandshold OL, og du var med til OL, men den eneste, der ikke fik en medalje, det var dig. Hvordan er det så nu at have en medalje om halsen? Altså, det er sindssygt stort, og jeg var rigtig meget nede efter OL, fordi det var så hårdt for mig at være så tæt på at få en olympisk medalje. Det var noget, jeg havde drømt om i så mange år, og alle mine kammerater, som var nogle af mine bedste venner, fordi vi har rejst så meget sammen, de fik en medalje. Det var sindssygt hårdt for mig, men jeg havde også en periode, hvor jeg sådan overvejede lidt, at det var, jeg var selvfølgelig mentalt nede, men så tænkte jeg sådan, det skal være løgn, nu giver jeg den alt, hvad jeg har for at få noget succes i den her sæson. Så nu skal det være en enten eller sæson, og så vil jeg bare give den alt, hvad jeg havde, så det er selvfølgelig bare frugt nu. Og næste år, du må jo næsten blive professionel med et europamesterskab. Hvor er det, at du ser din fremtid? Jeg håber meget at blive professionel, det er selvfølgelig ikke. Det er ikke kun mig, der har besluttet det. Men altså et hold som Sunweb virker til at have rigtig godt sat op omkring unge talentfulde ryttere, de har spændekår ind omkring, eller et pro-kontihold som Aqua Blue. Sådan nogle steder kunne jeg godt tænke mig at komme hen, fordi at jeg vil gerne fokusere på at være et miljø, som der er familiært for mig og en nordeuropæer, og gerne være i et nordeuropæisk miljø med nogle kompetente folk. Så det er sådan et sted, jeg håber at komme hen, hvis det sker. Hvor er det egentlig, du ser, at du kan blive den næste gode danske rytter? Hvilke løb er det, at du skal slå igennem i? Ja, det er selvfølgelig svært at sige på så tidligt i karrieren. Jeg har mange gange kigget lidt op til Michael Mørkøv, fordi at nogle gange skal man også lade være med at tro, at man bliver den nye Contador og den nye Peter Sagan. Man skal også prøve at tage nogle realistiske mål og se, måske kan jeg blive en rigtig god lead-out-mand i fremtiden, måske kan jeg blive en rigtig god hjælperytter, måske kan jeg blive en rigtig god klassikerrytter, alt efter hvad det er min udvikling, den går. Så altså, det virker meget til, at
det er min fysiske force, det er noget lidt kuperet terræn, noget sidevind, noget nordeuropæisk terræn. Kæmpe stort tillykke med det.